Folk tror, de ved præcis, hvordan du er. Ud fra dit udseende. Men så enkelt er det ikke. Slet ikke, når det gælder mig. Jeg er en smule mere sammensat. Undskyld, jeg næsten slog dig ihjel. Au! Er du min gode dreng? Jeg havde det perfekte liv. Indtil en dag. Værsgo, lille fyr. Hvor alt ændrede sig. Det her er en fejl! Dina! Her er din an! Jeg ved godt, når man ser på mig, så tænker man stor. Du er jo kolonorm! Jeg glæder mig til at vise dig frem for de andre. De kommer til at gøde hele gården. Man tænker skræmmende. Hvem er I? Jeg er Una. Jeg er Dos. Og jeg er Quattro. Hvad er der sket med Tres? Vi taler ikke om Tres. Man tænker, en der kan slås. Jeg er kommet for at udvælge en tyr. Jeg tager den der. Det er surt at være dig. Jeg er ikke en kamptyr. Tror I, I kan hjælpe mig? Oh, det her er den smukke proheste-side, og dette er den stinkende tyre-side. God fornøjelse med at lugte forfærdeligt. Håb om Claus, håb om Greta. Nina har brug for mig. Jeg skal væk herfra, og der er ikke nogen, der bliver ladt tilbage. Bedste plan nogensinde! Bare gør nøjagtigt, som vi gør. Eller måske ikke nøjagtigt, som vi gør. Alle ombord og kør! Vent på mig! Jeg har ventet på det her hele mit loppebefængte liv! Pas på! Gennem der. Har du set de her hofter? Fjern din hår fra min øppe! De kommer! Vi er nødt til at gøre noget, venner. Og se lige dit nuttede æren! Pinsvin!